Actions er indspillede handlinger, eller man kan kalde det forudprogrammerede handlinger. Det vil sige, at man med et klik kan tilføje en handling til sit billede. Man kan for eksempel tilføje en træramme rundt om billedet, eller man kan ændre RGB til gråtoner. Det er super nemt, og det sparer en masse tid. Her ved Window, der har vi Actions, og man kan også vælge at trykke Alt F9. Så kommer den op herover som en lille play-knap. Og herinde der har vi Default Actions. Hvis vi trykker på det lille ikon her, så har vi en masse andre effekter. Hvis vi trykker Image Effects, så vil jeg vise jer, hvad Soft Posterize kan. Herinde under, der har vi alle de lag, som er med til at lave den her handling. Og det kan man selv gå ind og påvirke ved at sætte sådan en her til. Toggle Dialog On-Off. Så når man trykker play, så kan man være med til at påvirke, hvordan den her handling skal udføres. Men vi vælger bare at trykke play. Og så kan vi se, at det lag her ovenover har ændret vores billede. Og det er måske lidt meget, så vi sætter det ned på 70. Man kan også vælge at gå op i den anden her. Der har vi en helt simpel Custom RGB to Grayscale. Og hvis man trykker på den og trykker play, så får man et helt almindeligt sort-hvidt billede. Man kan også vælge at lave sine egne handlinger, sine egne actions. Og der kommer man ind og laver en ny mappe. Så skriver vi My Actions. Og så når man trykker her, så kommer den frem. Så kan vi sige, det bliver en markering. Og så starter den allerede med at indspille. Så det vil sige, at alt hvad vi laver fra nu af, det kommer med på vores action. Så nu laver vi den her, og det er lige præcis sådan en, jeg skal bruge hver eneste gang, jeg skal lave et eller andet. Så det siger vi, det skal være sådan. Så nu har jeg min helt egen, nu kan I se, der er kommet et lag hernede. Så har jeg min helt egen action, som jeg altid vil have. Og det vil sige, hvis vi nu trykker her, play, så kommer den ind her. Så I kan gå ind og lave jeres helt egne og gå amok i det. Man kan også gå ind på nettet og finde andre actions, som andre har siddet og programmeret. Og dem kan man downloade og så bruge på sine egne billeder. Så der er ingen grænser for, hvad man kan i det her. Og det sparer virkelig meget tid. Så god fornøjelse.